dag hos Annelise i Ravnsborggade, hvor vi skal høre lidt om hendes historie. Og ja, Annelise, du fik konstateret polio, da du var 14 år gammel. 52. Ja. Så hvis I kan regne, så kan I godt leve til mange år. Ja, okay. Og efterfølgende har du haft et langt liv, hvor du har jo oplevet masser af spændende ting. Hvordan var det, du startede med at arbejde på en... Jeg startede som... Jeg blev udlært som teknisk assistent og kom i et entreprenørfirma. Og da jeg blev træt af det, eller så videre, så købte jeg en 4-længet gård, hvor jeg startede op med køer. Ja, det kan jo godt være lidt... Man kan forestille sig, at polio det er ikke så nemt at have, hvis man ejer en gård. Men det klarede du alligevel. Men du må hellere sige, det er ikke måske let at eje en gård, hvis man har polio, ikke omvendt. Ja, selvfølgelig. Men det klarede du alligevel. Altså, det kræver kun noget fantasi, og så videre. Og så kan man næsten finde ud af alt, hvis man vil. Ja. Har du et eksempel på, hvordan du brugte den kreativitet? Ja, for eksempel, at når de andre de skulle stakke halmen op på loftet, det kunne jeg jo ikke, jeg kan jo ikke løfte noget, så måtte jeg jo købe en transportør. Og det var de andre landmænd, gamle landmænd, de købte, når de havde for mange penge. Så kunne det simpelthen rende op og selv halmen og sådan noget. Mhm. Smart. Og så byggede jeg også den stand fuldstændig om, så jeg havde rørmandingsanlæg, og jeg havde udmålingsanlæg, det siger jeg jo nok ikke noget, men altså, og en stor tank til, at den kom op, alt mælken kom op i. Men der var i hvert fald ikke noget, der skulle slå dig ud. Men så begyndte du at interessere dig for antikviteter. Ja, det var fordi min mand, min arbejdskammerat flyttede derned, og vi fandt så ud af, at det var os, der skulle være, og det vidste jo ikke. Han havde utrolig meget astma, men i løbet af kort tid, så røg han jo på hospital og fik besked på, at han ikke kom på landet mere, så måtte jeg vælge mellem ham og køerne. Og han var jo altså væsentligt bedre til at lave mad end køerne, så måtte jeg vælge ham, og så måtte jeg jo så vise os elgården og så videre. Og efter, nu sidder jeg så her efter lang tid og har været i denne branche, i antikvitetsbranchen, i 31 år, snart 32. Og nu kunne du godt tænke dig at komme til Spanien. Og nu er det meningen, at vi skal flytte til Spanien, hvis ellers jeg kan få solgt, forretningen og så videre. Og så flytter vi simpelthen til Spanien. Dejligt. Tak for det.